Du kan give ham en nade, Troels, på skorsten Kører lineup. molo. Ja, nej, bare nade ham først, og så molo. Nade op på skorsten der, ja, og så molo ham. Skal han løbe ud. Sindssygt, Troels. Virkelig flot. Sådan, sådan. Vi er også bare guidet. Det er så stor, altså. Det er god, hvis, det er bare, hvis ikke man kender lineupet, så prøver man sådan at wiggle lidt ud og sådan noget. Det er ikke rart.